Jamen, skærmen, de giver vel alt for meget lys også. Nej, det er faktisk ikke så galt. Ja, jeg vil op og have et glas vin. Det lyder fornuftigt. Det er fornuftigt. Jamen, jeg giver en melding, hvor en tidlig har. Eller hvor en formiddag. Ja, det er fint, Peter. Jeg vil have 10, ja. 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 Super. Lige om et øjeblik, så har jeg nogle videoer til dig af det her. Ja.